kan godt multitaske. Ja, det er du god til. Fantastisk. Jamen, så optager jeg bare for dem, der ikke kan være på. Eller fordi jeg så kan Lene komme på igen en anden gang, fordi at hun skal jo holde øje med vejen. Så kan hun kigge jo. Se, hvordan vi ser ud også senere. Men velkommen til teammødet. Tak. Så er det juni måned. Og jeg ved, at det var jo lige i går, vi besluttede at lave den her Zoom-møde, fordi det er startende måneden, og vi har lige fået den her kampagne, og det er kun en måned. Om en måned fra nu af, så er vi hjemme fra vores lille skole. Jeg glæder mig som en lille barn. Det gør man jo altid, når vi skal på lederskole. Det er bare helt fantastisk. Ja. Og det er lidt sjovt, at vi kan gøre de her Zoom-møder på den her måde, fordi så kan vi lige snakke sammen, og vi er ikke sammen jo altid. Så det er rart, at vi kan lige snakke på den her måde i stedet for. Og nu er jeg tilfældigvis i Danmark i dag, men... Og det kan vi også snakke om fra hvor man er i landet. Altså Lena, hun kan være ude og køre. Og nogen... Ja, det er det, jeg kan. Det er hyggeligt. Og så er der nogen op fra Aarhus af. Og der er nogen over fra Sjælland af. Og så kan jeg også se, at Jørgen Peter, han er på. Og han er offshore et eller andet sted ude på Nordsøen. Jeg ved ikke, hvor er du hen, skat? Ja, på Nordsøen. Jeg er på en rig. Så den ligger ved Danfeltet. Den hedder Crossway Eagle, og den ligger ved Danfeltet. Okay. Så ved I det. Fantastisk, men vi synes, at vi har jo lige nogle ting, som vi skal jo fejre, og nogle ting, som vi skal jo snakke om med vores kampagne, og så nogle ting, vi kan jo snakke om lidt med hensyn til lilleskole. Så jeg tror, at måske vi vil lige starte med, at sige, at vi har en ny executive i den her måned. Tillykke til Freja! Tillykke! Altså, sidste måned, der kom Freja og sagde, ja. Den er executive. Det bliver jeg bare. Ja. Og så havde du bare sagt, jeg skal have en plan. Og jeg ved, Søren har været over til Sjælland, og Jimmy har været over til Sjælland, og du har haft Rikke. Hun er tilfældigvis i sommerhus lige nu, men der har været rigtig mange, og vi har lavet mange møder og møder. Også på Zoom. Ja. Det har været fantastisk med hele opbakningen for hele teamet til at nå den her executive, og det er bare så stort at gøre. Mor, lad nu være. Jeg snakkede ikke til dig. Lige to sekunder. Okay. Er det lige datteren? Ja, mor. Jeg snakker lige til dig. Det var da lige en teenager. Det er hyggeligt. Og ved du hvad? Hun kan stadig blive executive, når hun har en teenager i huset. Ja. Lige præcis. Ja. Det kommer jeg også til lige om lidt. Så det har jeg noget at glæde mig til. Yay. Ja, sådan er det bare. Altså, og det er faktisk lidt sjovt. Altså, jeg havde 4 teenager i huset dengang jeg startede Zenzino. Og det er også nogen, der siger, hvordan gjorde du det? Og andre, der siger, så vil du gerne ud af huset, hva? Yeah. Men altså, det kan man også godt gøre. Men det, man kan sige om Freja, når hun nu ikke er her, det er, at hun har faktisk taget at være rigtig coachable. Vil du ikke sige, det er en af de vigtige ting, Jimmy? Jo, det vil jeg sige, at jeg faktisk er nummer et. Jeg snakker med rigtig mange om det der med at være coachable og teachable. At vi skal kunne coach hinanden, og så skal man også være lærerig for at lære noget nyt. Det kan jeg også huske var min rejse, da jeg startede jo. Hvor jeg havde mange coachinger, kan man sige, med jer og alle de oplærings, der nu er i retningen. Det synes jeg har været rigtig fedt. Det er nummer et. Når man kommer, nogle gange kommer man et sted, hvor man siger, øv, eller nu når jeg det ikke, eller hvad det sker. Ja. Og så kan man faktisk snakke med en, fordi at dem, som har jo en højere titel, har jo været den igennem. Så det er faktisk en vigtig ting. Så nu kommer vi tilbage fra Freja, der har skulle lige været en. Jeg har igen.
Men ja, det har været en fantastisk måned, og en fantastisk, jamen altså, det startede som sagt med, at Jimmy han kom over og skal hjælpe med nogle møder, og jamen, der havde været lidt stillestående et stykke tid, grundet lidt på hjemmefronten, og Jimmy, så mit første møde, det ender med at blive aflyst, så Jimmy og han og mig, vi tager en times fed coaching, og han får trukket mig max ud af komfortzonen, så det, tak Jimmy, er der en gang. og så har jeg jo simpelthen derfra fået alt opbakning fra teamet, det er fantastisk. Så hvor jeg faktisk var lige ved at tro, at måske kunne det ikke lykkes alligevel, så hoppede Sten, min nye partner, lige ind og sagde, selvfølgelig skal det det. Yay, Sten! Velkommen i teamet til Sten! Ja, velkommen! Men Fire, altså en af tingene har været, at du har vidst, at det handlede om også mange møder, og du havde sat nogle mål, og du havde også nogle mål for folk i dit team. Så når du talte det sammen, okay, hvem har mål, og så talte de mål sammen, og så begyndte at sætte nogle flere på, så vidste du, hvor meget du skulle lave, og du vidste også, at det krævede jo mange møder. Der har været holdt rigtig mange møder, og dagene har været lange fra 10 i morgen til nogle gange midnat op to om natten, men det har været run på, men det har været sjovt samtidig. Ja. Og det har været en fantastisk måned på alle tænkelige måder, altså. Det er dejligt, men det har heller ikke været nemt, fordi det har også været en periode, hvor du har sagt, Der har også været perioder, hvor jeg har været rigtig meget og sagt, Karla, hjælp! Eller Jimmy, hjælp! Rikke! Og det er fedt at mærke den opbakning, der er i teamet. Det er også fedt de møder, jeg har holdt sammen med JP. Så der har været sket så meget hele vejen igennem. Og en stor tak til alle, som har været med og hjulpet til. Altså, det har været fantastisk hele vejen. Ja. Det er fedt. Det er så fedt, og vi jublede også alle sammen dengang, at du nåede den titel der. Og også tilstået. Det var jeg heller ikke lige til deadline. Det var faktisk før. Ja, det var jo tid. Der var sådan lige lidt over et halvt døgn at løbe på, da eksekutivet var på plads, så det... Ja. Uh-huh. Det var da også dejligt, altså, fordi nogle gange så når man det lige til sidste øjeblik, eller... Og det var faktisk også det, jeg troede, jeg skulle være, men... Det gik ret stærkt løbet af formiddagen lige pludselig. men vil du ikke lige sige, fordi den der med at få booket mange møder, det er også mange, som nogle gange synes, at det er den del, det kan være svært. Jo, og det har det da bestemt også været for mig, men jeg synes, det var, altså efter den coaching, hvor Jimmy og jeg, vi havde, hvor jeg ligesom måtte komme ud af komfortzonen, og hvor vigtigt det egentlig var, Det hjalp mig virkelig til at komme ud af komfortzonen. Jeg tror også, jeg har lavet mig lidt en ny komfortzone, fordi at jeg har ikke været tilbage fra, hvor jeg var inden Jimmy og mig, vi havde den fede coaching. Det er fedt at høre fra jer. Det er så godt. Så nye mål er der helt sikkert sat. Yay! Jamen, altså Jimmy, så må du lige sige, hvad er det, som... Altså, når folk, de har jo nogle mål, og de gerne vil noget. Altså, hvad vil du sige, folk skal jo tænke på? Altså, vi vil gerne vide, hvad du har sagt til Freja, for at hun kom ud af komfortzonen. Kan du ikke bare sige det? Okay, det kan jeg godt. Jamen, jeg vil sige, for det første, mig og Freja snakkede lidt omkring at sponsorere op, at tit så tænker man selv, for det kan jeg huske, da jeg startede, at jeg var måske på en toer, hvor, at, lad os sige, Jørgen, han ligger på en 10'er, ikke? Og jeg tog dem, der hed minus 2, og ender måske... Og ja. Jeg var bange for at tage det skal måske lige forklare lidt. Ja, og det altså, man kan altid regne med dig selv som en femmer. ja, men man måske bare lige, jeg har sat den lige lidt anderledes her, ikke? Men lad os så sige, vi ligger på en femmer. Og dem, man kender måske tit, at man vil tage fat i forretningen, fordi man ikke tør spørge dem, der har firmaer selv, eller tjener lidt penge i forvejen, og arbejder med forretninger. Det er sjældent, man tager fat i dem.
Så jeg snakkede meget med Freja omkring det der med, at jeg selv har været igennem og sige, at jeg sponsorerer lidt op og måske tage fat i en 6 eller en 7'er. Fordi det er mange gange dem, der kan se en god forretning. Og så snakkede vi lidt om den, og så selvfølgelig om vores komfortzone, hvor afhængig vi er af den. Og hvor dejligt trygt det er, og hvor rart det er, men det er bare heller ikke der, man rigtig vokser. Og så tror jeg, som Freja fandt ud af, at når man først kommer ud i den, så bliver det ens nye sikkerhedszone, kan man sige. Og så tænker man, okay, var det bare det? Det tror jeg, Freja hurtigt fandt ud af, ikke? Og inklusive mig selv, fordi hvis ikke jeg selv havde været, så kunne jeg heller ikke lære Freja det. Så det var bare rigtig fedt at kunne give det videre. Det var det. Så det handler om faktisk at tænke, fordi nogle gange så tænker man, den der person, de har jo måske ikke et arbejde eller sådan noget, så er måske den bedste, men altså hvis vi ved, dem der vil lave forretning, det er tit forretningsfolk. Ja. Så det er virkelig at gå og tænke på dem, så måske man kan være lidt bange for at ringe til, men hvorfor giver dem ikke bare tilbuddet? Og kom ud af den comfort zone, det er det, der sker nogle ting. Ja. Og altså selvom Lena hun kører, så skal hun holde øjne med vejen. Men jeg ved, det er en, som har virkelig næsten, vi havde så mange møder for Lena i en periode, hvor vi virkelig skulle dele os til det. Ja, der var run på. Der har været run på. Og så har hun lige måske trykket på den forkerte knap. Fordi nu fryser hun. Der var hun. Sådan. Nu har jeg den. Sådan. Du er unmuted. Ja, jeg har lige unmuted dig. Godt så. Jamen, jeg har travlt i maj måned. Så jeg kan sige noget nu. Kan I høre mig nu? Ja, vi hører dig helt fint, Lena. Ja. Super, super, super. Jamen, der har jeg run på i maj måned, og jeg har haft rigtig stor hjælp af mit team. Carla har været at hjælpe, og Jimmy han har været i min telefon hver dag, flere gange om dagen. Og jeg synes, det var mega fedt, og det er så lækkert med så stor en opbakning, man kan få. Jeg nåede ikke helt det, som var planlagt, men jeg er godt tilfreds. Så går jeg bare efter Diamond i en anden måned. Så det skal nok komme. Men det var fedt, at der var så meget momentum, og det var lækkert, at der var gang i teamet. Og vi havde ikke et eneste negativt møde, det synes jeg også bare var mega stort. Så alle var positive. Der var ingen, der øffede over noget som helst. Så vi bare blev mega skarpe til at holde de der møder og finde ud af, hvordan vi taler med folk på den rigtige måde og viser vores forretning helt ærligt, som den er. Fantastisk mulighed for folk. Ja. Helt rigtigt, Lena. Og faktisk, jeg synes, det er en vigtig ting, fordi at du havde jo et mål her i maj måned, og det nåede vi. Ja. Men det var en spændende måned. Ja. Rigtig hyggeligt, men det handler om at tage en beslutning. Og sige, nu gør jeg noget. Ja. Også fordi, og det er rigtigt. Og så sker der også noget, og forretningen er også vokset, så det er jo ikke fordi, at selvom man ikke har nået sit mål, at der er ikke nogen grund til at gå rundt og være slukket over det. Altså, så må vi jo bare tjekke og adjuste en lille smule. Forretningen er vokset i maj måned, og det er jo det, vi går efter. Ja. Og så er der jo mere at arbejde med i juni måned. Ja. Så det er bare at kigge fremad og holde øjnene på vejen. Ja, det vil sige, at du ved, hvor du skal hen, og så sætter du GPS'en dit plan. Det når det. Woo! Ja, lige præcis. Ja, det er jo arbejdet i det. Og komme ud af komfort. Jeg kører efter det. Ja, og køre efter det. Ja. Ja. Det er, ja. Det synes jeg lyder rigtig godt. Der har jeg også været i den her måned. Ja. Ja. Det har været rigtig meget. Men Jimmy, jeg synes også, at det er også det, der gør det spændende, når der er folk, der har mål. Så kan folk også mærke det, at det sker noget. Er det ikke rigtigt? Jo, meget. Og jeg synes også, det er vigtigt det der med at sætte sig et mål, og så selvom man ikke lige når det, jamen det er det, der udgør der, hvor man står til sidst.
Mm-hmm. Ikke? At man bliver ved med at sætte sig nogle mål, men det er ikke sikkert, at man rammer dem. Og også det der med, at man siger, at jeg kender ikke nogen mere, og jeg har det og det andet. Og så møder man nogle nye mennesker, så lærer man igen at kontakte nogen, komme ud af sin komfortzone, og så kan man begynde at tage fat i nogle af sine gamle kontakter igen, fordi man er blevet bedre på den måde. Så ja. Det handler hele tiden om at gå fremad og sætte sig nogle delmål. Ja. Og selvom man ikke har rammet det den måned, hvor man havde sat sig for at ramme det hjem, så prøver man igen næste måned. Ja, helt sikkert. Det kan man så, også. Og ja, man møder nogle nye mennesker alle vegne. Altid. Og det tror jeg også, det var noget af det, Lene netop fandt ud af. Var det en uge før, eller sådan, hun satte sig ned og tænkte, okay, vi gør det alligevel, hvor vi lige havde en lille snak sammen. og så sagde jeg, selvfølgelig kan du det, du kan, hvad du vil, og prøv at se, hvad hun har skabt nu, og det synes jeg er så stort. Så ja. Vær klar over hullerne på vejen, men lad være med at stige på dem. Fortsæt. Ja. Udenom dem. Men så har vi også nogle fantastiske ting i den her uge. Altså, vi har flere dage nu. Ja, det er vildt. Det er rigtig vildt. Hvis mange af jer har sikkert været inde at se med vores nye kampagne, som kører nu med en gratis indsøgning, det er jo fuldstændig vildt. En værdi af 800 kroner for sådan en, normalt hvis man skulle købe den løs. Plus at man kan få dobbelt op i director point, så laver man en kunde, så får man 2 point. Og laver man 4 i det hele, så har man 8. Det er rimelig vildt. Så man kan lave rigtig meget. Og det er en ting, som jeg ved, at nogen, som vi har folk, der allerede har deres 40 kunder, så til kundepoint, men det tæller jo ikke med, at du kan stadigvæk få ekstra directorship point for hver kunde, men det er jo, så det er bare helt vildt godt. Det er rigtig vildt. Ja. Så jeg vil sige, hvis folk ikke helt har forstået kampagnen, jamen så tager fat i en offline, og så snak videre omkring den. Men det er rigtig, rigtig vildt. Og nu snakker Ørjan jo lidt om, at det kan være, at der kommer en lille ny kampagne i slutningen af juni måned. Hvor hun lige gør sjov der. Og lige nu, altså det gør det lidt sjovt, fordi juni er altid en sjov måned at gøre nogle ting for at komme godt i gang. Fordi at vi kan, hvis vi får flere og flere kunder i gang lige nu, så er det, vi får dem rigtig glade, fordi de prøver serum. Og måske vil de være en serumkunde bagefter, bare at de har prøvet den. Jeg er helt vildt glad for serumen selv. Ja, den er lækker. Og jeg vil også sige, at så læg nogle planer til lige den her måned, fordi vi, i løbet af den måned, så er vi oppe på til Liverskole, som er den vildeste sted at være. Jotie, vil du ikke sige, at det er der, hvor forretningen bliver bygget? Nu ved jeg ikke, om du har jo folk i baggrunden. Så, jo, det har jeg ikke. Jeg sidder inde på mit kammer. Men jo, ja, altså, der sker ting og sager på Liderskolen, og især i år synes jeg, at det bliver fuldstændig vanvittigt, fordi Chris Brady, han er bare min helt, når det kommer til at sådan undervise, og fordi han serverer tingene på en måde, så vi bare lægger flade af grin, og alligevel så er der så meget substans i det, han siger, at man kommer fuldstændig fyldt op hjem igen. Så det bliver ikke bedre, når tingene bliver, når det også er sjovt. Men fordi vi kan lege tingene ind, og det er jo det, der sker med sådan en mand. Men det er jo ikke det eneste, der sker, fordi der er jo også alle vores videnskabsfolk og forskere og vores store ledere og alle de andre ledere i teamet og i forretning, som har bygget stort, der skal undervise og se, hvordan de har gjort det. Vi kan lære så mange ting, at jeg vil sige, det er ikke alle, der kommer til Liderskolen, der får succes. Men jeg vil sige, at alle dem, der har succes, de tager på Liderskolen hver eneste gang, de kan gøre det. Og det, derfor kan jeg kun anbefale det på det kraftigste. At man må ikke gå glip af det. Det skal virkelig, virkelig være en god grund til, hvis man ikke tager med det op. Hvis man har en ambition om at klare sig godt i sin time, så er det der, man skal med, fordi man bliver simpelthen sparket lysår frem i tiden i forhold til at klare sig godt i sin time. Og så er det også en fantastisk sjov weekend, vores galafest og vores alle de andre ting, der foregår. Ja. Så det bliver fuldstændig vildt. Så ja, jo, vi skal med, og vi skal op og have det pisseskære. Vi skal lære en hel masse sjov og fantastiske ting. Ja, jeg synes også, at folk skal vide, hvor vigtigt det egentlig er, at skal være der. Det er ligesom, jeg har været skolelærer. Det er vigtigt at have eleverne i klassen, eller man ved, hvem de er, og kommer og hvis man ikke tager til undervisning, så lærer man ikke særlig meget. Og på den her måde, så er det også en fed måde at komme.
Og jeg ved, det, altså, hvem var det, Jørgen Peter, der sagde, den eneste gode grund, det er din egen begravelse? Jeg kan ikke huske, hvem der sagde det, men det var der flere, der har sagt. Ja. Den er, og sådan er det altså, og jeg vil også sige, vi kunne aldrig nogensinde drømme om ikke at tage med til eliteskole. Jeg ved, nogle gange så har det nogle omkostninger og nogle ting, som gør, at man ikke kan komme med, eller sådan nogle ting, som man er nødt til at gå glip af derhjemme, nogle vigtige ting. Men man er også bare nødt til at prioritere, fordi hvis man som os har valgt at sige, at Sino, det er for livet, og vi vil hjælpe så mange som muligt med at bygge sin Sino, jamen så skal vi også bare være der. Fordi man kan også sige en anden ting, det er, men vi ved, hvor meget det betyder at komme med til eliteskole, og man ved, hvor meget det betyder for vores forretning, hvor meget vækst vi får bagefter. Så kan man forestille sig, hvor meget man bliver sat tilbage sådan forholdsmæssigt, hvis man ikke tager med. Og prøv at forestille sig, hvis man ikke tager med, så har vi jo det der, vores team, de gør jo ikke det, vi siger, de gør jo sådan set det, vi gør. Så hvis man ikke tager med til eliteskole, så er jeg også lidt sikker på, så kommer jeres team heller ikke derop. Og så er det altså bare sætte bremserne i forhold til at få dynamisk vækst i stor stil. Så man er også nødt til at være der som et godt eksempel for teamet, og så er det også den måde, man får den bedste vækst. Ja. Så det er i hvert fald det, vi har lært, og jeg vil sige, at vi går aldrig glip af en. Det skal virkelig, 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 virkelig være en alvorlig ting, hvis vi ikke tager med. Altså, jeg vil sige, nogle af de ting, vi har gået glip af, det har også været alvorligt, men der skal mere til. Ja. Men det er så fedt, jeg glæder mig helt vildt, og så er det jo den her tema. Det er den ja, der ja. On Fire Fest, det er rød. On Fire. Det er rød fire. Rød fire, ja. Jeg synes, at mænd også skal have rødt på. Ja. Et eller andet. Nu kan jeg se, at I har fået mulighed for, at I godt må tage sort på, men jeg synes, I skal gå efter det røde. Det bliver også, så skal vi have et stort teambillede. Det er mega fedt. Stort teambillede med det der on fire tema. Vi er on fire med rød fire. Ja. Det er det. Og så er det jo også, altså, det er også der, vi knytter bånd i teamet, ikke? Ja. Der vi er sammen og hygger os. Og lærer hinanden endnu bedre at kende. Og altså, jeg kan slet ikke forestille mig, hvis jeg ikke skulle med. Slet ikke forestille mig, hvis jeg ikke skulle med. Så lad os det lige gøre, så at hvis man ikke har taget billetten endnu, så er det, altså jeg kan ikke sige, hvor vigtigt det egentlig er. Jeg har prøvet det, og jeg ved, især når folk er ny, faktisk, Charlotte, du er ret ny. Velkommen i teamet, Charlotte. Jo, tak. Hej, hej. Hvor mange timer har du været en del af sin time nu? Jamen, jeg skal ud til Michael på mandag, ja. eller på tirsdag. Og lige sidde og så få sat det i gang. Men vi har set det nogle gange til FPR til møder, så det var da godt. Ja, det er super godt, ja. Ja. Men velkommen til dig også. Jo, og tak skal du have, Carla. Ja, og det var et godt tidspunkt, fordi juni måned er altid fantastisk. Nu starter de måneden ud med den her kampagne, så jeg håber alle, de går efter at få flere director trip point på den måde, og så give nogle. Det er en fantastisk tilbud at give kunder og sige, lige nu. Og det er en god kontaktfolk på at sige, jeg ved, vi har faktisk snakket om noget om sådan senere. Det er nu, du skal høre om det. Ja. Vi skal bare lige ud og have nogle af de her kunder i hus. Ja, det skal vi i hvert fald. Ja. Og så er der resten af måneden, hvor vi kan, jeg håber alle, de sætter jeres, I skal lige sætte jeres mål om, hvad vil I, altså for alle jer nye, så handler det om Smart Bronze, Fast Silver, X-Team Express. Og du behøver ikke tage 60 dage på det. Men lad os lige gøre de der ting. Det er jeres mål. Og resten, I må sætte det mål, som I gerne vil. Og I kan godt sætte den høj, og så kan I få lagt en plan. Og så spørg de her forskellige uplines og hjælp jer til det. Det er helt. Ja, og så vil jeg også sige, jeg synes, at nogle af jer skal prøve at tænke på for os alle sammen, hvad kunne vi godt tænke os at stå med op på lederskolen? Fordi det tror jeg er rigtig fedt for de næste, og bare også de nye, for eksempel Charlotte, som er ny her. Jamen, det kunne være fedt måske at stå som Fast Silver, ikke? På event. Og nogen vil gerne være A-team, nogen vil gerne være Pro-team, nogen vil gerne have næste team og så videre. Det er det fedeste at stå med op, og så har arbejdet hårdt for det, at så stå foran 3.000 mennesker, og hvor mange vi nu bliver. Det er virkelig noget, der sparker. Hej, Freja.
Så lad os gå ud og få den fedeste juni måned. Er I klar til det? Ja. Vi er så klar. Det er vi. Det bliver så spændende. Ja. Så det tror jeg, vi skal arbejde på, at min titel, arbejde på at komme videre. Og lad os få en fantastisk juni. Er I klar? Jo. Yes. Godt, godt. I må have en rigtig god aften alle sammen. Hej. Godmorgen. Tak for nu. Hej. Hej. Og jeg lægger lige optagelsen på, så folk kan se det senere. Hej. Hej, Carla.